Jamen, Jos, velkommen til, og tak fordi du vil være med i den her salgspodcast, som handler egentlig om håndværket salg. Ja, tak skal du have. Hvor målet er at få salg til at være en fin størrelse, hvor der er mange forskellige facetter. Og det er egentlig det, der er målet her i dag også, så en sælger kan gå ud og bruge det bagefter. Fedt. Jeg tænker, om du ikke lige vil kort lige sætte ord på dig, hvem du er? Jo, det vil jeg godt. Jamen, først og fremmest tak for invitationen, og jeg er glad for at invitere med her i dag, fordi det er jo faktisk min egen karriere. Jeg startede jo som mødebooker, hvor der var en, der sagde til mig, ved du hvad, Jos, du har jo 3 måneder til at omsætte for mere, end du får i løn, og ellers så er du fyret. Det var sådan min start i salg var. Og ikke fordi jeg ikke fik lidt hjælp og sådan noget, men det var en rimelig hård indkørsel. Og Velkommen til så. Og i den tid, der har jeg både arbejdet som mødebooker, jeg har arbejdet til marketing, altså som key account manager, jeg arbejder hele vejen op til salgsansvarlig og sidde i alle roller i forhold til at skaffe nye kunder. Og det vi gør i dag, det er, at vi hjælper folk med den gamle, traditionelle vej, der er i salg, som jeg også selv har været igennem, ved at det hele skal foregå på telefon og face-to-face og alle de her ting her, til hvordan maksimerer vi antallet af kunderejsende og omsætning? Hvordan bruger vi den nye teknologi til at arbejde smart, der hvor det giver mening? Og hvordan bruger vi de gamle metoder for salget, som er det, der konverterer til en betalende kunde? Ja. Så det er det, vi laver i dag. Fantastisk. Så vi har masser af tips og tricks, både til at rykke lidt til, hvordan man kan gøre det smartere, og hvor man absolut ikke skal gøre det smartere, men man skal være dygtigere. Jamen, det ligger jo i forlængelse af det første område. Nu er jeg jo selv fra den gamle skole, hvor det var den traditionelle vej med først fandt vi leads, og så var det cold canvas, hvor vi sad og ringede op og prøvede at få møder, før vi gik i gang med ansættelsesprocessen. Men det hårde arbejde, som tit var det mest forsømte, det var jo hele den her del omkring at få møderne, og de gode møder. Og jeg tror mange som mig, så er begyndt at tænke nye veje. Der er jo noget, der hedder LinkedIn og Facebook og Snapchat og Instagram og hvad der ellers er muligheder for det. Men jeg tror også, mange har prøvet det lidt og sagt, det virker jo ikke. Så det er lidt en jungle for mange at finde ud af, hvordan kan man egentlig få mere kvalificeret leads. Ja. Og det tænker jeg, om du ikke kunne prøve at sætte et par ord på. Jeg har selv prøvet på egen krop og virkelig ændret holdning til det. Men at du satte på ord på, hvad din oplevelse er i forhold til det? Jo. Hvad bruger det i salgsprocessen? Altså, lige kort for at tale i forlængelse af det, så er du fuldstændig ret. Det er jo både i den opsøgende salgsdel, i at få møderne, at mange de dør i salg. Det er jo derfor, der er så høj udskiftning. Både demotiveret for en enkelt person, men også for teams. Ja. Og det vi fandt ud af, det gik faktisk først op for mig, da jeg havnede i sådan en rolle, hvor jeg skulle uddanne min egen salgsteam, så ligesom kigge ud over min egen paraply. Det er, hvordan kan vi forbedre det her? Ja. Og i forhold til gode leads, og i forhold til at bruge så lidt tid på det her som muligt at få møder, så er det meget nemmere at tage en dialog med en kunde, der selv har taget første skridt. Så i stedet for at man ringer op til nogen, der overhovedet ikke aner, hvem pokker du er, eller er interesseret i at tale med dig, eller man ved har noget, man kan hjælpe med, så er det meget nemmere, hvis man kan få vinget de 3 til at starte med. Så en af de ting, vi begynder at bruge rigtig meget tid på, uanset hvilket medie, det kan vi komme ind på lige lidt, men det er, hvordan kan vi lave noget markedsføring, hvor vi får folk til at skrive sig op til noget. Ja. Og det i B2B-verdenen har været i mange år noget, man har set som, at det er noget, du gør på B2C-markedet. Det er sådan noget konkurrencer på sociale medier. Det kan vi jo ikke lave, fordi vi har B2B-leads, og vi taler med direktører, og vi taler med, og de agerer slet ikke på sådan noget, men det er heller ikke sådan noget, det skal være. Så den nemmeste måde at skaffe de her leads på, det er at sætte sig ned og så sige, det burde man i hvert fald vide som virksomhed. Hvad er de 3 største udfordringer, vi bliver ved med at løse for vores kunder, og lave noget marketing, hvor man enten laver en video eller pdf eller guide, og så smækker nogle penge i noget marketingbudget for at få det ud over rampen. Og det er der, hvor at man kan sige, volumen på leads kommer. Fordi der er mange, der bruger LinkedIn, poster på LinkedIn for eksempel, eller skriver på sociale medier, men de får ikke rigtig noget respons i dag. Og det er jo fordi, at de her medier her, de lever af én ting. Det er deres annoncebudget. Så det er meget bedre at bruge nogle penge på markedsføring. Du kan faktisk få et relativt lille budget, hvis du laver dit indhold rigtigt, få rigtig, rigtig mange leads. Ja. Og det er jo meget federe som sælger, hvis vi så spoler til praktikken og møder ind på arbejde mandag morgen, og så har du 100 leads, som du ved er i din målgruppe, du kan ringe til. I stedet for, at du skal ringe til den ene bogholder, eller gatekeeper efter den anden, og ikke kunne komme igennem. Ja. Og det gør bare, at succesraten på mødebooking, det bliver markant nemmere, så vi arbejder smart i stedet for at arbejde hårdt.
Så får man hurtigere de der møder i kalenderen, de er mere kvalificerede, hvis man er dygtig, tilbage til det traditionelle. Ja. Og så kan du simpelthen bygge pipeline ekstremt hurtigt. Vi har nogle virksomheder, hvor vi har haft formået at 4- og 8-doble dem inden for en 3-6 måneders periode, ved at sørge for at arbejde smart på den del der. Og det vil man jo aldrig kunne, hvis du skulle sidde og tage 200 kalder, få 180 nejer og 70 ringe tilbage osv. Men jeg tror nemlig også, at det er også lidt en erfaring. Nu har jeg prøvet 3 andre, jeg har prøvet 3 forskellige tidligere, hvor det ikke virkede. Ja. Jeg betalte samme måned, ja. Men det havde ingen effekt. Hvad er det, der skaber effekten? Se med dine øjne, hvis man skal til at skabe leads gennem eksempelvis Facebook eller andet. Ja, altså hvis vi skal prøve at lave det som sådan et praktisk eksempel. Hvis man nu stiller sig ind i en sportshal og til et fodboldstævne siger massage herover, så vil der nok ikke være så mange, der reagerer. Nej. Men hvis man nu stiller sig hen og sagde, alle dem, der har ondt i højre knæ, det kan vi hjælpe med her, så vil der nok være rigtig mange, der reagerer. Ja. Så det er meget på behovet? Eller hvad? Ja, det er meget på behovet og specifikt budskab. Ja. Fordi når du bruger penge på marketingbudget i forhold til alle de her fancy algoritmer, det kan vi tale mere om senere, så bliver du spredt ud til mange mennesker. Ja. Men hvis det er de forkerte, der reagerer på det, så vil den også blive ved med at levere det til de forkerte mennesker. Ja. Så det budskab, det du siger rent praktisk, er utrolig vigtigt, når det er, du laver din marketing. Det er det, der gør, hvad er kvaliteten og mængden af det, hvor godt virker det. Så hvis du har været ude hvis du har været ude i en rejse, hvor du måske har talt for bredt, jeg ved ikke, om du kan genkende det til, så har du problemer med salget, det tror jeg stort set alle har. Det svarer til at lave en reklame, og sige, hvis du trækker vejret. Den vil ikke fungere så effektivt. Nej. Men hvis du kan nævne, at problemer med mødebooking til SaaS-virksomheder, eller udfordringer med opfølgningsprocessen, eller hvad det nu kan være, så begynder du at ramme ned i nogle emner, de kan ikke genkende til. Som de kan ikke genkende til. Og så sidder de og tænker, det her, det kan jeg genkende, når jeg møder på arbejde. Og det er et problem, jeg gerne vil have løst. Så det handler meget om at ramme en problemstilling for hverdagen, som ikke er, hvad du gerne vil løfte salget, eller vil du gerne være lykkeligere, eller hvad det nu er, der er nogen, der slår på. Men du rammer noget, de ved hver især, at det er noget for min hverdag. Det her. Altså, jeg plejer jo sådan, hvis man skal tage dit ordsprog, så sige, dem, der spiller lotto, det er jo ikke dem, der arbejder seriøst på at tjene mange penge. Det er dem, der ligger hjemme på sofaen og drømmer. Ja. Men der er også en grund til, at de ligger hjemme på sofaen og drømmer og bliver der, og ikke er i gang med den seriøse rejse. Så når man laver marketing, så skal man passe på med at lave, det hele kan blive så fantastisk på den halve tid. Ja. Fordi så får du også dem, der ikke er, de ved enten ikke, hvad det kræver, eller de får nogle forkerte forventninger, eller de leder efter en genvej. Ja. Og det er dårligt kundearbejde. Ja. I min erfaring i hvert fald. Ja. Og så kan man jo sige, nu er jeg fra den gamle skole, hvor det var, det er fint nok, men den gamle telefoncanvas, den er kommet for at blive. Ja. Og det er faktisk også oplevet, at det er jo stadig en del af jeres proces også, at man skal kunne den del. Så den skal vi ikke væk fra, men det handler om, at de er mere, kan man sige, kvalificerede, de leads, der kommer ind. De er mere interesserede. Det er ikke sådan helt kolde, kan man sige, leads, man prøver at gøre varme. Nej. Og der er jo forskellige veje, man kan gå for ligesom at skabe den her annonce. Jeg er jo sådan den traditionelle B2B-mand, der laver udvikling af salg. Og jeg sagde, min holdning var, at det er jo kun LinkedIn, der virker. Altså, der er en vej, det må være LinkedIn. Det er der, jeg skal... Det er mit univers. Hvad tænker du, når folk siger det? Altså, jeg kan godt forstå, at man tænker det, men det handler nok mere om, hvad brandet er, hvad den enkelte platform er. Altså, det er alt sammen forskellige værktøjer, man skal bruge på det rette tidspunkt. Ja. Og når det kommer til algoritme, så er Facebook og Instagram, altså de platforme med flest brugere, altså by far. Kan du ikke sætte på ord på algoritme? Algoritme, det er den kode, den intelligens, der ligger ned under, så når du starter noget annoncering, og du lader det være op til algoritmen, så finder den selv ud af på baggrund af en hel masse brugeradfærd og historik og udregningsplatform, hvem den skal vise det her marketing til. Ja. Og jo bedre den algoritme er, jamen jo hurtigere kommer du frem til dem, du gerne vil frem til. Men det er jo så der, hvor vi var inde på budskabet, fordi det er ikke dem, du gerne vil frem til, det er dem, dit budskab henvender sig til. Derfor er det vigtigt, at budskabet det er rigtigt, for ellers er det ligegyldigt, hvilken platform du bruger. Ja. Det er jo bare, hvis jeg må være lidt fræk, og så sige, altså, du kan
kan ikke tiltrække honningbier med en lort, der kommer fluer. Altså sådan er det bare. Ja. Så den del skal der være styr på. Men hvis der er styr på den del, så er det utrolig vigtigt, at du vælger de forskellige faser i, hvor du er i din lead-genereringsproces, de rigtige værktøjer. Ja. Så til at starte med, der vil jeg altid anbefale, stort set uanset hvem vi er, vi får selv leads for store produktionsvirksomheder, der laver gud ved hvor mange milliarder om året, altså direktører gennem Facebook og Instagram. Så det kan sagtens lade sig gøre. Hvad kan man så bruge LinkedIn til? Hvis man nu arbejder lidt smart, så kunne man gøre det, at man tog sin leadliste, man får, og så kan man enten selv gøre det, eller man kunne måske hyre en personlig assistent til at sidde og connecte de mennesker, der kommer ind gennem sin leadliste. Og man bruger lidt tilbage til den gamle version, og så bruge LinkedIn som det mere personlige branding-univers, hvor du laver artikler og alle de der ting. Ikke? Ja. Så arbejder du stadig med leadet. Du har bare fået det markant billigere på en anden kanal, end du ville, hvis du skulle bruge de samme penge på LinkedIn for eksempel. Ja. Så der er ikke noget, det ene udelukker ikke det andet. Nej, præcis. Så kan man sidde og arbejde smart på den måde der. Men så har du, når du bruger annoncering, en lead-genereringsproces, hvor du får de bedst mulige leads til den billigst mulige penge, men det kører også på automatik. Så hele den der prospecting-del med, at du skal sidde og ringe ud til folk, der ikke ved, hvem du er, og du skal også lige forbi gatekeeper. Ja. Det ved du alt om, det kan du sagtens sige, hvordan man gør. Men det er jo stadigvæk tid, vi barberer væk fra salgsprocessen. Så når du kigger på en sælger over en helt år, der lige pludselig ikke skal bruge tid på det der. Det er altså mange timer, de kan bruge med reelle potentielle kunder, frem for bare med receptionisten, for eksempel. Ikke? Ja. Eller ringe forgæves. Men hvordan, det var det, jeg synes, der var lidt spændende, det var jo, nu har jeg prøvet nogle andre før, hvor det ikke virkede. Ja. Hvad er det, hvor jeg fik nogen, de var ligegyldige. Ja. De sagde, ja, jeg vil gerne holde møde med mig, men det var ligegyldigt. Hvordan får man ligesom rettet det hen, så man rammer nogle af dem, som er relevante, som er mere kvalificerede leads? Ja. Altså, det handler utrolig meget om, hvad er det præcis, du siger. Så lidt ligesom når man fanger fisk, der er noget, der hedder en hook, en fiskekrog, og det kender dem i marketing, men det er ikke sikkert, at dem i salg gør det. Altså, din sætning, det skal fange din målgruppe med sammen. Så hvis du gerne vil til at lave en opslag eller betalt markedsføring, hvor du skal fange de rigtige, så er det vigtigt, at du siger præcis, hvem det er. Det her, det giver mening for. Ja. Det kan du gøre enten ved at specifikt beskrive problemet. Ja. Hvis du er målgruppe, der har problem, så får du fat i de rigtige mennesker, i stedet for at tale løsninger. Ja. Fordi tit og ofte, så sidder, det må du også kende, når du sidder i salg, at kunden, de kan godt identificere problemet, de ved bare ikke, hvad løsningen er. Så hvis du præsenterer løsningen uden at identificere problemet, så kunden er der i deres rejse, hvor at de er åbne for at kigge på løsninger, men hvis de vidste, hvad det var, så havde de gjort det. Så vær meget specifik om, hvem din målgruppe er, og hvilke problemer de oplever problemer. Så starte i motivationen også, ligesom i salget, så er det lidt samme princip, før du ryger på løsningen. Hvor mange, hvis vi skulle tage min verden, salgstræning, hvor det mere handler om, kender du problemstillingen med ikke at få nok møder, eller problemstillingen med, at der ikke bliver lukket nok order, fordi vi ikke får fuldt op, eller... Jeg er faktisk glad for, at du siger det, fordi nu taler vi jo i en marketingdisciplin, men i virkeligheden, så ser jeg ikke mig selv som marketing, men jeg ser mig selv 100% som salgsmand. Ja. Det vil sige, jeg er ikke interesseret i at give en person 250 leads på en PDF, hvor det kun er 25 af dem, der kan bruges. Ja. Det gider jeg ikke bruge min tid på, fordi så spilder vi bare tiden, når vi så inde på målgruppen. Ja. Så du har helt ret i det traditionelle salg, er faktisk det, jeg har ført ind i marketing. Ja. Og så har jeg brugt noget teknologi til, at du ikke skal rende rundt i netværksgrupper, eller hvad det nu kan være. Ja. Det er faktisk det, jeg har fjernet fra processen. Så du sparer tiden, så man kommer ind til sagens kerne, kan man sige. Præcis. Så i stedet for, at du skal til 4 netværksmøder, og gud ved, hvor mange oplæg og konferencer, så skal du bare bruge tid på at ringe ud til den, du alligevel vil komme frem til det arbejde. Du springer bare hele den del over. Ja, så man kan sige, den skal du stadig kunne jo. Det skal du stadig kunne, fordi, og det er der, hvor at teknologien ikke kan hjælpe længere. Ja. Fordi i dag, der er jo mange, der taler om AI og alle sådan nogle ting. Men altså, AI er ikke bedre end det input, der kommer ind. Nej. Så hvis du ikke ved, hvordan du behandler en indvending, eller du ikke ved, hvordan du behovsafdækker, eller finder motivationsfaktoren, eller finder ud af beslutningsprocessen, sådan nogle ting, så kan teknologien ikke hjælpe dig. Nej. Så der er det altså vigtigt, at du har styr på dine salgskompetencer. Ja. Så lige op til samtalen, der kan vi gøre en masse ting. Vi kan også gøre en masse ting for at følge op på folk, for at starte samtalen. Men salget sker stadigvæk i samtalen. Ja. Der er ikke nogen, der bruger 50, 200, 400.000 på baggrund af en mail eller en video. Det sker ikke. Nej. Hvad med, nu er der jo mange
også dem, som interesserer sig for udvikling af salget, der siger, at jeg tror mest på LinkedIn. Er der prisforskel på Facebook og LinkedIn? Hvordan? Ja, det er der. Markant. Ja. Ikke fordi du ikke kan få gode kampagner på LinkedIn, og der findes også masser af bureauer, der er dygtige til det på LinkedIn. Ja. Jeg har bare ikke set... Altså nu kan man sige, nu taler vi social medieplatform, der er jo forskellige former for annonceringsstrategi. Ja. Der er søgeordsoptimering, der er Google-annoncering, så er der LinkedIn og Facebook og Instagram, og ja. Hænger de sammen, Instagram og Facebook? Ja. Det gør de i dag? Ja, de hænger sammen. Ja. Du kan godt vælge kun at annoncere på en platform, men de hænger sammen. Du får begge ting med, ja. Altså det jeg jo godt vil skabe i en hvilken som helst virksomhed, det er, at jeg vil jo gerne have bygget en kunderejse, hvor kunderne starter med at komme til os. Og så bruger vi vores tid på dem, der kommer til os. Ja. Frem for, at vi skal bruge oceaner meget mere tid på at sparke døre ind. Og det kan du ikke, hvis du ikke har noget marketing, der løbende hiver folk. Så siger du, at der er prisforskel på LinkedIn. Ja, for 99% er der. Ja. For den 1%, så er det fordi, de er så sindssygt dygtige til at lave marketing, at der ikke er. Ja. Men på grund af algoritmeforskellen, og det med, at mange faktisk ikke, altså, de siger, de godt ved, hvem deres målgruppe er. Ja. Men når vi først begynder at grave, så de ved ikke, hvordan de skal lave deres marketing, så vil det være billigere på Facebook. Ja. Jeg tror, mange synes, det er en jungle jo. Altså, hvordan kommer man i gang med at skabe leads der? Altså, hvad er et godt råd, hvis man skal i gang med det? Altså, jeg vil sætte mig ned og tage et simpelt ark eller et stykke papir, og så vil jeg skrive de 3 største udfordringer, det har du sikkert hørt i salg før, de 3 største udfordringer ned, man løser. Og så simpelthen lave, hvordan løser vi det, eller hvad kræver det for at løse det. Og så finder jeg, hvordan vil jeg levere det? Vil jeg levere det som en pdf eller en video, eller hvad det nu kan være. Og så vil jeg lave en video, hvor jeg fortæller om udfordringen, man nu har, og man kan skrive sig op til at få løsningen i form af, hvad det nu er herover. Ja. Og så vil jeg lave 3 indgangsvinkler, altså 3 forskellige annoncer til hver problemstilling, så man havde 9 i alt. Okay. Og så vil jeg bruge 10 eller 15.000 kroner, og i løbet af en uge, så kan du ret hurtigt se, hvilken nogle af de her annoncer leverer de bedste priser. Så vil jeg slukke for de andre, så budgettet gik til dem, der leverer gode priser. Og så hvad kigger man på, sådan, hvis man var sælger og skulle se på, om det var godt? Altså, er det noget, der hedder lead-pris, og hvad er det for nogle nøgletal, man arbejder med, når man skal kigge på det her? Altså, nu håber jeg ikke, de fleste sælgere selv skal være ekspert på den del. Altså, det er jo selvfølgelig, man kigger altid på lead-prisen, hvad koster det at få et lead? Ja, et lead. Og lead kan jo være dårligt og godt. Ikke? Og godt. Ja. Og det er også derfor, når jeg siger det, jeg ville ønske, der var det er sådan her, det står skrevet stille, men det er jo klart, hvis du er god til at booke møder, og du skal bruge 5 leads til et møde, så det er jo billigere at køre annoncering, end hvis du er mindre god til det, og skal bruge 10 leads til at få et møde. Det siger jo sig selv. Men det, man kigger på, det er selvfølgelig, hvad koster det at få et lead? Ja. Så kan der være nogle flere ting, man kigger på i dataen bagved. Hvor stor en procentdel klikker, den hedder CTR. Det er sådan marketingteknisk, men click-through rate, den skal gerne være over 1%, eller tæt på 2, hvis man har lavet noget, der er godt. Og hvad siger det tal så? Det er, hvor mange af dem, der klikker rent faktisk på det link, der leder ind til den løsning. Okay, så hvis der er 100, der ser det, så skal der gerne være 2, der klikker? 2, yes, lige præcis. Okay. Så det kan sige, hvis folk ikke klikker på det, så er det ikke interessant. Ja. Så kan man kigge. Der kan man så se på løsningerne, hvad er CTR'en på de forskellige ting, for eksempel. Så kan man gå ind og arbejde med det. Ja. Så det vil være de 2 ting, jeg vil starte med at kigge på, for hvis folk ikke klikker, så kommer de heller ikke til at udfylde. Nej. Og så antal leads vil du også kigge på. Ja, yes. Og hvor mange af de leads så. Fordi det kan godt være, at den måde, du vil beskrive den udfordring på, det kan godt være, at du synes, at den er god nok, men hvis din målgruppe ikke synes det, så derfor er det godt, at man har forskellige versioner eller forskellige indgangsvinkler. Ja. Ligesom du selv laver en podcast med forskellige indgangsvinkler. Ja. Så man kan sige, hvis man skal i gang med det her, så kan man gøre det selv, eller man kan få hjælp udefra. Ja, og jeg vil sige det sådan, altså det behøver ikke være, jeg kan godt forstå, at det er en jungle, og hvad virker, og alle sådan nogle ting. Man behøver ikke starte med at få hjælp, fordi det er faktisk ikke så stor en raketvidenskab. Nej. Altså, de fleste platforme har faktisk en helt simpel guide til, hvordan man starter med det første marketing. Ja. Der, hvor man skal begynde at få noget hjælp, det er hvis man vil spare noget tid på at få nogen, der ved, hvad de laver til at gøre til at starte med. Eller hvis det, man sætter i gang, det ikke virker. Fordi det er aldrig, fordi det ikke virker.
Fordi dine kollegaer gør det højst sandsynligt allerede i dag. Det er bare det format, som du gør det i, virker måske. Er vi tilbage til den gode gamle pris og kvalitet hænger altså også. Der er rigtig mange, der siger, at de kan hjælpe med at lave det her marketing. Men du skal jo forstå hele kunderejsen, før du vil lave marketing. Så hvis du vil bygge en online kunderejse, så skal du også have nogen, der forstår, hvad sker der efter, at de bliver til et lead. For ellers så får du bare den der marketingafdeling, der leverer 500 leads, hvor du kun kan bruge 50 af dem. Ja, det har jeg jo selv set. Vi har også begyndt at ændre holdning til Facebook-annoncering. Men en ting er, at der kommer leads, og den anden ting er, hvis de bliver ringet op. Det er jo der, vi går i gang med den gamle lyd igen. Så det er meget lead-generator med nogle mere motiverede leads, som kan man godt sige, ikke? Altså, jeg plejer selv, nu har jeg jo siddet og skulle med ind på arbejde, og så starte med at booke møder. Jeg skulle gerne, i min sidste store, der skulle jeg gerne booke en 4-5 møder om dagen og afholde en 4-5 møder om dagen. Der er ikke særlig meget tid til kaffepause, når man har sådan nogle målsætninger. Det er jo meget kæmpe mål, jo. Ja. Og sådan var det hver dag. Nu kan jeg fylde min egen kalender på et sted mellem 2 og 4 timer om ugen, hvis jeg selv skal sidde og ringe. Det er også meget simpelt for mig at få mødebooker på, fordi det er også simpelt for dem at booke mange møder. Jeg får også meget mere ud af det, når jeg hyrer en mødebooker. Og hvis man så har en reel proces og evnerne på plads for at gøre det, så kan man virkelig skalere sit salgsarbejde. Fordi det er jo faktisk de der 80% tidsspil, der bliver fjernet. Bruger du selv, så man kan sige, man kan se det her som et værktøj til egentlig at få flere gode leads, og så skal man stadig i gang med selve processen. Der er også nogen, der tror om, så kommer der også møder ud af det automatisk, og så bliver det også automatisk næste en order. Altså det er, som jeg ser det, som jeg har oplevet det nu, som en lead-generator, og derfra skal man stadig i gang med mødebooking-delen. Det er bare lidt nemmere. Det er ekstremt meget nemmere. Ja, eller ekstremt meget nemmere, ja. Og det er faktisk, det er sjovt, du siger det, fordi det er trin 1. Det næste trin, man så kan, det er jo, der er jo stadigvæk en procentdel, der ikke er klar til at købe lige nu. Det har du sikkert helt svaret på. Det er, hvor mange kontaktpunkter skal der være, før at en kunde er klar til at købe. Og det er jo ikke 1 eller 2. Nej. Og det man vil opleve, når man implementerer den proces, det er, at der er kortere tid fra lead til møde, faktisk. Ekstremt meget kortere tid. Det vil sige, at du har 2 valgmuligheder. Enten så skal du sørge for at varme kunden op inden mødet, skal du have en proces for det, eller skal du være super dygtig på mødet, og have en skide god opfølgningsproces. Men der kan du også godt bruge teknologi, når du har fået leadet, til at lave nogle automatiske opvarmningsprocesser og nogle automatiske opfølgningsprocesser. For vi kender alle sammen ring tilbage om 3 måneder, eller 6 måneder. Hvis vi nu skal være helt ærlige med os selv, hvor mange muligheder, hvor mange gange får vi ikke gjort det, fordi vi har noget andet i kalenderen, eller hvor mange gange har vi prøvet at ringe til nogen, der så siger, vi har fundet en anden løsning. Det gjorde vi for 2 måneder siden, eller vi har lavet en anden aftale. Så hvis du laver et opfølgningsflow, der følger op, hvor at lige så snart at kunden reagerer på det opfølgningsflow, så bliver de smidt tilbage til dig. Så det eneste, du skal fokusere på, det er dem, som udviser interesse for din købsproces. Er det så de samme, der kommer igen der? Eller hvad? Ja, det vil det være. Så lad os sige, du havde afholdt 10 møder, du har solgt på 5 af dem, og der er 5, der ikke er blevet til noget. De kan have sagt nej tak, eller de kan have sagt senere. Det sker jo også, uanset hvor dygtig man er. Man kan ikke have en lukket ret på 100, kan man sige. Men de her 5 her, når de så igen interagerer med din kunderejse, så bliver de sendt tilbage til dig. Sådan, hey Henrik, nu kan Morten være klar. Han har i hvert fald vist interesse for XYZ. Så bruger du kun din tid på de mennesker, som rent faktisk følger med i, hvad du gør. Ja, som har vist en eller anden interesse. Det kunne faktisk være at se sådan en podcast afsnit som det her. Fedt. Jamen, det tror jeg gav en meget lige omkring LinkedIn. Bruger du selv LinkedIn? Ikke aktivt faktisk. Nej. Jeg bruger det der. Jeg har det også, hvor man kan gå ind og kigge på min profil. Men jeg laver faktisk lidt et anti-statement. Jeg kan godt lide, at man walker the talk. Så nu spurgte du om LinkedIn, men hjemmesider, LinkedIn, SEO, Google AdWords, det bruger vi ikke. Jeg bruger det jo selv meget i forhold, nu for eksempel de møder, jeg har fået gennem Facebook-annoncering. Der kan jeg se, at 80% af dem har været inde og kigge på mig. Og det er jo kort ud af til, nu er de lidt mere kvalificeret. Og jeg kan også bruge det aktivt til at sige, vi kender jo hinanden der. Så for mig er det et sindssygt vigtigt værktøj i den videre rejse. Så det er både over i mit univers.
Jeg kunne sikkert også blive bedre til at lave opslag og andet på LinkedIn, som ansigt udad til. Altså det vil jeg jo anbefale dig at gøre, når du laver sådan en. Det handler i og for sig om at vælge nogle platforme, og så vide, hvad er det, jeg bruger dem til. Ja, og de kan jo godt være gratis. Sagtens være gratis. Ja. Så det jeg bare har gjort, det du vil bruge din LinkedIn til med opslag, altså, det har jeg så i min forretning valgt at automatisere, hvilket derfor jeg ikke bruger LinkedIn. Det betyder ikke, at jeg ikke har lavet indhold, opslag, videoer og træninger, som kommer ud til kunderne. Jeg har bare valgt en anden kanal. Ja. Så jeg vil jo, hvis man er B2B-sælger, specielt hvis man sælger noget, der ikke er noget, du lige siger ja til først, og måske projektsalg eller længere salg, så vil jeg anbefale mig at bruge sin LinkedIn. Men så brug den til et sted, hvor at når folk de er kommet ind i kunderejsen, og så connecter man med dem, som vi var inde på tidligere, og så kan de ligesom bruge din væg som et, hold da kæft, de er dygtige til det, de laver her. Ja. Okay, nu får jeg bygget noget til. Så det handler om, hvad bruger du den til? Bruger du din LinkedIn til at skabe nye leads, så kan du poste fra nu af til juleaften, har jeg hørt rigtig mange gange, med folk, der har, og jeg får bare ikke nogen leads ud af det. Nej, men hvad hvis du nu brugte det som en tillidsvæg, i stedet for, og så generere det leads? Som en hvad for en væg? En tillidsvæg. Ja. Og så begyndte at generere det leads et andet sted. Fordi, hvis jeg nu skal sætte det matematisk op, ikke? Ja. Hvis du nu poster hver dag på LinkedIn, og du får, lad os bare sige, du får 20 leads om ugen, det er højt sat, men lad os bare sige, du får 20 nye leads om ugen på post hver dag. Hvis jeg så kører betalt markedsføring, og jeg får 50 nye leads om dagen, og jeg bare bruger det som en tillidsvæg, hvor vi booker det samme antal møder. Hvis jeg nu bare bruger det som en tillidsvæg, og du bruger det kun til lead-generering, hvem tror du så, når året er slut, vil have omsat for mest? Ja, det kan jeg sagtens se. Så begrebet tillidsvæg, kan du lige prøve at uddybe det? Jo. I dag er det jo sådan, også med online markedsføring, og markedsføring er blevet meget til, vi var inde på det tidligere, guld og grønne skove. Det hele på den halve tid, og du behøver faktisk heller ikke lave noget. Du kan næsten sætte dig på en stol og kigge op i luften, og så kommer resultaterne af sig selv. Du laver bare noget AI, så kører det. Ja. Og det kan vi holde helt afsnit om, hvorfor man skal lade være med det. Ja. Men det gør også bare, at mistilliden for kunderne er blevet ekstremt stor. Stort set uanset, hvad man laver. Medmindre man har en personlig relation. Ja. Så hvordan kan vi sørge for, at vi kan skabe noget tillid hos kunderne? Og det skal vi have jeg kalder det en tillidsvæg. Der er nogen, der bruger deres private profiler. Der er nogen, der har grupper, der er nogen, der bruger det på mail, som vi gør, mail og sms, som vi gør. Men vi skal jo have et sted, hvor at når vi får en kunde, så kan vi sende dem ind, og så kan de lave deres due diligence, eller hvad man skal sige, inden. Så alle de der spørgsmål, du sikkert ved, du får på dit møde, du får sikkert noget om, hvad er din baggrund, og hvorfor gør du det, og hvorfor kan du det, og alt sådan nogle ting. Hvis din kunde kan få svar på det, selv finde ud af det, og mere til inden mødet. Altså hvis de er seriøse i markedet for at finde noget, der skal løfte deres salg, så har de ofte været inde og kigge på min LinkedIn-profil. Ja. Og der er selvfølgelig så tilliden er til stede, men også at du bruger den aktivt stadigvæk i dit salgsarbejde. Ja. Du kan komme så meget foran ved at sige, når jeg kunne se, du var tidligere, kendte du, så er vi i gang. Ja. Fedt. Er der nogle yderligere ting, du synes, der er vigtige, hvis man skal i gang med at annoncere på det her, at man skal begynde at bruge det som en lead-generator omkring i sociale medier? Ja, det vil jeg have lov til at sige. Altså, jo dygtigere en sælger du er, eller jo dygtigere en salgsteam du har, evnemæssigt, jo bedre fungerer det her. Ja. Der er, nu har jeg jo stødt på en del sælgere igennem årene, og der er alt for mange, som ikke så meget, som har åbnet en salgsbog de sidste 10 år. Og de kan det ene og det andet og det tredje, men hvis man går ind og kigger på, hvor mange møder de har haft, og hvad de har lukket, så er den der succesrate ikke så stor, som den er alligevel. Nej. Og altså, det der med at øge sin lukkerate, sin succesrate, vide præcis, hvad det er, man skal sige, når kunden kommer med en indvending, for eksempel, det ligger til budget om et halvt år, eller det er ikke mig, der træffer beslutningen, eller hvad det nu kan være, der kommer i sådan en B2B-proces der. Hvis man ikke ved, hvordan man skal håndtere det, og man bare kommer hjem og siger, at det var et dårligt lead, så fungerer det her ikke særlig godt. Nej. Men det er sådan set også så ligegyldigt, hvad for nogle marketingstrategier du laver. Så det er vigtigt, at man er skarp på den evnemæssige del af salget, fordi det er det, der får det her til at blive en rigtig god forretning. Hvad ligger du det med evnedelen i salget? Jamen, det er, at man har fuldstændig styr på de faser, som en salgssamtale indeholder, men også i forhold til det, man nu sælger. Hvis man nu ved, man sælger et løsningssalg, så der tit og ofte er flere beslutningstager indover,
Så er der jo mange, apropos konservative, kan sige, vi har altid solgt det som, men hvis beslutningsprocessen er et halvt år, så er det jo dit job at finde ud af, hvordan kan du skære det ned til 3 måneder eller 2 måneder. Ja. Så hvis det er et halvt år, så er det jo fordi, man ikke har været dygtig nok til at gøre det til 2 måneder. Ja. Hvorfor er det det? Er det fordi, at man deler møderne op, sådan så man skal holde møder med flere lag, i stedet for bare at samle det hele første gang? Hvordan gør man det for eksempel? Det kan også godt være, at man bliver ved med at holde møde med et lag, der så skal op og pitche det selv bagefter. Det er et stort rødt no-go. Man skal altid selv komme til beslutningstagerne, eller have mulighed for at præsentere det for beslutningstagerne. Det er sådan nogle ting evnemæssigt. Hvad siger du, når der kommer noget, der faktisk ødelægger selv? Det skal man have fuldstændig styr på. Indvendingsbehandling. For eksempel I for dyre i forhold til dem, vi ellers har kigget på? Eller? Ja. Eller den beslutning, eller vi er bare lige ude og, vi er bare lige ude og kigge, hvad der er muligheder. Den har du sikkert også præcis. Og det er jo noget kompetencemæssigt. Så jeg er meget enig i, at SoMe står ikke alene. Det bruges som typisk kvalificere leads, så man har flere, man stadig skal ringe op og booke møde med, og så starter hele salgsprocessen. Ja. Der er jo sådan mange forskellige oplevelser af gode sælgere. Ja. Hvem er de bedste, du har mødt? Nu har du både også selv været sælger og været salgsleder. Hvad er de bedste? Hvad kendetegner de bedste? Jeg tror, det der kendetegner de allerbedste, det er, at de har fuldstændig styr på deres kompetencebog. Der er mange, der har det med, så bruger man den ene salgsteknik. Så nogle, der bruger value selling, nogle bruger spend selling, nogle bruger stack og alle sådan nogle ting der. Og det er egentlig ikke så meget, hvad for en af dem, de bruger. Det er bare, at de er dygtige til det, de bruger, og bliver ved med at udvikle sig, og bliver ved med at søge inspiration. Så de bedste sælgere, jeg nogensinde har fået lov til at se i aktion, som ikke får med min egen glorie, men andre mennesker, jeg har set, har altid været helt rolige i salget, fordi de har vidst præcis, hvordan de skulle gribe indvendinger an, når de kommer på bordet. Ja, de kan deres håndværk, kan man sige, ikke? Ja, og så tager de altid 100% ansvar for salg. I min mødebookingfase, jeg glemmer det aldrig, der skulle jeg booke møder ind til flere sælgere, og der var nogen, der ligesom kom hjem og sagde, det var et dårligt lead, og det kan du godt gøre bedre, og der mangler dit og du og dat. Det gjorde stort set de fleste. Der var en, han kom altid hjem, og det var også ham, der lå nummer 1. Du har selv målt på 4 møder i dag, jeg har kun lukket en af dem, det er jeg fandme ked af. Der er noget, der er glippet der. Aldrig min skyld. Nu var det tidligt i min karriere, så kunne det være, at jeg også kunne gøre det bedre 100%. Selvfølgelig kunne jeg det. Ja. Men det var hans indstilling til, nu var bolden hans. Ja. Nu har han fået en friløber. Nu er det hans job at prøve bolden i mål. Ja. Og der er ikke noget med at pege fingre med dårlig lead, eller dårlig booking, eller dårlig whatever. Nej. Men det er jo tit det, ligesom når Danmark taber i fodbold, så de tabte, og når Danmark vinder i fodbold, vi vandt. Ja. Og det er jo lidt samme princip faktisk, men det er meget sjovt det der kompetencemæssige eller mindsetmæssige. Ja. Altså jeg taler med nogen om sådan mindset-guruer, som siger, det er det, der er forudsætningen for alt. Men det er jo lidt hønen eller ægget lidt, når jeg sådan sidder og lytter efter, fordi hvis du kan dit shit, altså hvis du kan dine kompetencer, så kommer mindsetet jo også. Ja. Men hvad tænker du, når jeg siger det der? Der er jo en, altså jeg har talt med en tidligere, der sagde 95% af om du lykkes i salg eller ej, det er din mindset. Altså, det er en dobbeltside mønt, men hvis jeg skal være sådan lidt konsekvent og svare entydigt, så er jeg meget uenig. Hvorfor er du det? Og det er fordi, at du kan ikke meditere dig til succes. Du kan ikke meditere dig til kompetencer, du ikke har. Så hvis du nu sidder ude på et salgsmøde for eksempel, og du bliver ved med at høre, at det er ikke budget, så kan du ikke meditere dig til, at deres budgetramme bliver anderledes. Eller hvis det ikke er mig, der er beslutningstager, når jeg går op og præsenterer det, den kontrol kan du ikke meditere dig til at få tilbage. Det vil sige, at din adfærd skal ændre sig. Du skal lære, hvordan du skal sige, agere, procesmæssigt gøre det anderledes, for ikke at havne i det udfald. Og når du ved, hvordan du gør det, så kommer selvtilliden også. Og jeg synes, vi sådan, selvfølgelig skal man, fordi det var også det første job, råd, jeg fik i salg, det var hyre for attitude, og så træne for evner. Det vil sige, hvis du har den forkerte attitude, du ved, du er doven, og hvis du har løbet panden mod muren 2 gange, så er du helt nede i kuldekæden og sådan noget.
Der skal selvfølgelig, man skal være villig til at yde en indsats, realistisk i forhold til det niveau, man har. Ja. Og du skal være villig til at udvikle dig. Og hvis du ikke er det, så får du heller ikke succes med det. Men du kan heller ikke bare klare det hele på ren viljestyrke. Fordi der er ikke nogen, der kan holde til at blive slået i hovedet hele tiden. Nej. Altså. Og så er det ligegyldigt, hvor meget mindset og dagbøger og målsætninger og sådan noget. Ja. Som jeg også er stor fortæller for, at du også kan gøre. Ja, præcis. De hænger jo meget sammen. Det er jo at finde en balance i det, som vi også ser det i forhold til lykkessalget. Du skal kunne et vis minimum. Ja. Der er bare mange gange, det bliver en dybt bevaret hemmelighed i forhold til kunderne, for de tør ikke. Nej. Men de kunne godt. Ja. Så det er også meget det der vilje-evne-tankegang, som selvfølgelig hænger sammen. Hvis man skulle lave sådan en graf på det, høj vilje, høj evne, så er vi i gang. Ja. Og hvad kommer så først, vilje eller evne? Og det er jo sådan en diskussion. Men du kan jo selv se det, altså hvis du kigger på, nu kan jeg jo kun til mig selv, men du kigger på unge mennesker i dag, får de en succesoplevelse eller to, lad os bare sige på en fodboldbane, så kommer hænderne jo helt op over hovedet, og de er verdens bedste, så kommer selvtilliden. Men det kom ikke af, at der sidder nogle, det kom af, at de fik lavet den tunnel, og de bankede den imod. Det var det, den kom af. Og det er derfor, jeg er sådan lidt, selvfølgelig, hvis man har en skoddag for arbejde, så det er gået helt galt derhjemme, så kan det selvfølgelig også sætte en stopper for det. Men selvtilliden, den kommer af, at man får skabt nogle resultater. Og du kan ikke mindset-træne dig til at være god, hvis du har fået 100 nej i træk. Så min tolkning på det er jo sådan lidt, hvis jeg skulle prøve at oversætte det også i forhold til en sælger, at du skal kunne noget inden for forskellige ting. Det kan også være en mødebooking. Ja. Du kan have nok så meget selvtillid, men hvis du så falder helt ved siden af, når du prøver at booke et møde sådan lige meget, eller holde et møde, og du bare taler om dit produkt, selvom du tror helt meget på dig selv. Så der er en kombi i det, at der er et minimum, og derfra skal man måske til at kigge lidt på, hvordan du så tør spørge efter ordre, for eksempel. Ja. Hvor man siger, men det er jo sund fornuft. Du kan dine 5 lukteknikker, men man får ikke lige gjort det. Der er måske noget mindset-mæssigt der. Så det er jo en meget sjov måde, hvis man skal rykke sig som sælger, at man tolker lidt på, er det vilje eller er det evne? Ja. Hvor er det, jeg skal sætte ind? Hvor er jeg, for jeg måske også tør? Eller tør jeg for meget? Det kunne også være den anden ting. Jeg har også mødt sælgere, der har alt for meget på selvtillid. Ja. Men taler uafbrudt om deres produkt på et helt møde, og sælger ikke en skrue, men de er fuld af selvtillid. Ja. Så vi skal stadig finde en balance i det, som er interessant at kigge på. Så det er sådan lidt hønen eller ægget, ikke? Men måske er det mest at kigge på et vist minimum. Skal vi kunne, og så kan vi begynde at bygge selvtilliden på. Altså jeg synes jo, det er ret interessant. Nu har vi CRM-systemer og data, altså noget data. Der er bare ikke nogen, der bruger det til noget. Nej. Og det tror jeg sådan er lidt sammenhængende med, at vi er bange for at kigge på, hvad resultatet er, fordi så ødelægger vi lidt drømmen omkring os selv. Men jeg tror også, at den bedste måde at arbejde med salg på, både for en selv, men også hvis man sidder i en salgsleder, det er altså at være realistisk omkring de data der, så man får på en ordentlig måde, men nu skal vi bare kommunikere det hurtigt, fordi vi sidder her, men på en ordentlig måde får pillet selvtilliden fra dem. Altså selvtilliden skal komme med resultater. Og tilbage til dem, der har arbejdet i salg i 10 år, ikke læst en bog de sidste 10 år, eller deltaget på et kursus. Så når de så deltager på et kursus, så sidder de og siger, jeg kan det hele i forvejen. Rent hardcore tal. Og der kan man gøre det på flere måder. Det jeg selv har gjort, det er, jeg har jo selvfølgelig altid startet med, hvor meget omsætter du for. Hvis det ikke har været tilfredsstillende, hvor mange af dine møder lukker du? Hvis det heller ikke, hvor mange møder har du fået? Hvis det ikke, hvor mange kald har du taget? Hvis det ikke, hvor mange leads har du? Hvis du styrer på de 5 ting, både for dig selv som sælger, men også som salgsleder for hver dine medarbejdere, og du så kører noget udvikling, ikke afstraffelse, men udvikling i forhold til det, som er blandt andet det system, du har sat op for, hvordan man arbejder med alle de her ting her, så bliver det nemt at lave kvantespring lige pludselig. Fordi så kan du identificere, hvor er det går galt. Ja. Og så kan du træne den evne. Så enten er evnerne matcher over med selvtilliden, eller mindsetet vokser i samme resultat. Ja, men det er jo at være tro mod et områdeskema. Altså at sige, jeg ved, at den opskrift virker, så er der måske noget, jeg skal forbedre lidt her for at komme derop. Men der er måske også noget, jeg skal tro lidt mere på. Ikke? Altså, fordi jeg ser jo mange, der faktisk er fremragende til at booke møde over telefonen, men de tør ikke. Altså, de kan deres script, de kan det hele, men de får ikke gjort det. Så de får sådan en selvudslættende tanke. Og der er mindsetet vigtigere. Ja. Og så er der andre, hvor de kan holde et møde fuld af selvtillid og er sikre på, at de lukker det, men de stiller ikke nogen spørgsmål. Der er noget med kompetencen, ikke? Men jeg tror også, det er fordi, de ikke bliver forholdt til de resultater, der skaber. Ikke? Ja. Altså, hvis når du er ude og arbejde med nogen, og du ser for eksempel, at de kan deres script, og de ikke får gjort, der er måske noget med toneleje og sådan nogle ting der.
så kan man arbejde, men du gør det rigtigt, prøv lige at gøre det på den her måde. Så træning er, tilbage til det med evnerne, træning er ekstremt vigtigt, fordi du kan sige de rigtige ting på den forkerte måde og ikke få resultat. Du kan også sige de forkerte ting på den rigtige måde og stadigvæk ikke få resultat. Ja, fordi det, for lige at underbygge det, så er der nogen, der siger, at det er tanken, der tæller. Gud, nej, det er handling, der tæller. Ja. Altså, så det der med, altså, hvis det er ikke nok at tænke det, du skal også gøre det, og der er også noget i det, i forhold til, hvor vi skal på tingene, som for mange sælgere faktisk rigtig svært. Ja. Jeg oplever faktisk en af de største udfordringer for rigtig mange salg. Det er at arbejde lidt struktureret, at sætte ting i system, og herunder brug af det her famøse CRM, eller egentlig gule lapper i systemet, hvis jeg må være lidt overordnet overfladisk på det. Det er at bruge et CRM, fordi vi glemmer, og vi ved ikke, hvornår vi skal gøre hvad, og hvis det først er om 2 måneder, så gider man ikke, så springer man det bare over. Nej, det er lige om lidt, hvis du lægger det i CRM. Ja. Altså min oplevelse med CRM er altafgørende for at lykkes i salg. Hvad er din egen? Altså, hvis du havde spurgt mig, da jeg ikke havde noget ansvar, så ville jeg også synes, det var det mest irriterende værktøj. Ja. Da jeg ligesom selv stod for team og hele kunderejsen og hvor meget omsætning, så er det fandme svært, hvis folk ikke bruger det CRM-system. Ja. Og tilbage til det, vi faktisk lige har talt om med data, så det er jo sådan noget, man kan trække ud af et CRM-system. Ikke nok med, at man praktisk kan redde sig selv rigtig mange deals, fordi at, hvad er det, 10-12 kontakter, før en kunde er klar til at købe. Ja. Det er rimelig svært, hvis der ikke er struktur på det. Ja. Selvom jeg godt ved, at det er noget, mange sælgere de hader. Det gjorde jeg også selv i sin tid. Men i virkeligheden, altså, når alt kommer til alt, så er det jo det, der faktisk sørger for, at en sælger er dygtig, for du kan ikke huske det hele. Altså hvis du har 3, 4, 5 møder om dagen over et halvt år, og så skal du huske, hvad du har snakket med Lars om for 6 måneder siden, og der står bare en gul lap papir med ring tilbage. Ja. Det kan du jo ikke. Nej, så det er noget med at få tingene i system, så numbers game følges også. Ja, så det er jo virkeligheden en kæmpe hjælp til sælgerne. Ja. Du har dine noter stående, men hvis du har lavet dit CRM-system rigtigt, så kan du tilkoble automations på os. Så det talte vi lidt ind i tidligere som med opfølgningsflow. Ja. Men du kan jo faktisk koble de der ting op, at den følger op på kunden i dit CRM-system automatisk. Og så skal du kun arbejde med dem, der reagerer på den opfølgning. Ja. Men så følger dit system automatisk op på kunden, indtil de er klar til at tage næste skridt. Og så bruger du din tid fornuftigt, og vigtigst af alt, så glipper du ikke nogen. Men du kan jo faktisk også, det ved vi jo godt, hvis du siger til mig, Jos, kontakt mig igen om et halvt år. Du har jo ikke skænket mig en tanke i 6 måneder. Du kan også bruge systemet til at varme op. Ja, præcis. Til det halve år. Jo. Og så kører det bare, hvis du har bygget det rigtigt. Hvis du har bygget det rigtigt, ja. Og du kan få dataen til alt det, vi var igennem før. Så du ligesom, altså jeg tænker, at alle, der arbejder med salg, har vel en ambition om at gøre det så godt som muligt. Ja. Fordi det er der, vi tjener de fleste penge og har den største frihed. Så hvorfor ikke bruge det til det? Fordi det er faktisk det, det kan. Hvis man bruger det rigtigt, så sætter jeg hånden på kogepladen. Men dem, der virkelig udnytter et CRM-system, de sælger 2-4 gange så meget per mand, som hvis de har det hele stået på gule lapper og en notesbog. Jeg er meget enig. Og det er jo sådan nogle gange en disciplin, der er svær for en sælger, fordi det ligger måske ikke lige så meget i personligheden. Men dem, der så kan lære at tvinge sig til det. Ja. Ligesom det er jo sundt at løbe, yes, men hvis du ikke lægger det system, så kommer du ikke i god form. Men jeg ser faktisk det her CRM som en meget central ting for at lykkes. Nu arbejder jeg meget i bilbranchen også, og jeg kan sige dig, at der er rigtig mange, hvor de ikke fik solgt bilen. Ja. Og så, den tabte vi, og så er den lukket. Ja. Jeg mener, at den dør aldrig. Nej. Fordi, hvornår begynder man at kigge på bil igen? Måske efter 3-4 år. Så den der med at få accepten på, man kommer kontakten, når der dukker noget nyt op. Havde man gjort det for 4 år siden, så er det lover, at der havde mange lige til dag. Ja. Så den der looping sales tanke med, den dør aldrig. Men også den der med, altså vi kender alle sammen nogen, der har købt en ny bil, og så er der gået 3 måneder. Det var fandme et fejlkøb. Lad os nu tage i CRM-systemet. De har valgt at købe en bil andet sted. Sætter du ind 4 måneder, så kommer der en automatisk sms. Hej Henrik, det er Jos fra XX Automobiler. Bare lige høre, den Audi, du bestilte, er du glad for den? Det er fandme noget lort. Så kan det godt være, at det kun er 1 ud af 20, der reagerer på det. Ja. Men den 1 ud af 20, der gør det, der har du lige et salg med. Fuldstændig. Ligesom i min verden med udvikling af salg, der har vi valgt nogle andre.
Altså lige et servicekald eller et servicemail på, hvordan går det? Har det løftet det, I forventede? Ja. Der vil også komme nogle stykker ind der, det er jeg helt sikker på. Ja. Så CM, og det er jo, der er jo mange metoder til det, og der er mange komplekse. Nogle er så komplekse, at man ikke selv kan finde noget. Det skal det ikke være. Jeg har jo set eksempler på CRM-processer, hvor de har 18 steps til ordren. Og så gemmer de sig i, at jeg lægger godt til nummer 11 og i nummer 17. Men det at gøre det enkelt, altså tage de vigtigste ting med leads, mødebooking, møder, andengangsmøder, præsentere tilbud, og hvornår det skal lukkes. Altså gøre salgsprocessen enkel. Ja. More better closer, som jeg plejer at sige. Altså det er jeg jo enig med dig i. Nu talte du også selv ind i sige tingene på den rigtige måde, ikke få resultatet eller sige de rigtige ting. Altså jo mere kompliceret salg er, jo mere er der, du skal huske. Jo dygtigere skal du være, jo sværere gør du det for dig selv. Ja. Jo sværere bliver det også at vækste, fordi når du så skal have en ny en, der skal huske 18 trin frem for 4, altså det siger jo sig selv. Hvis du så ganger det med 20, lad os sige, du bygger en større salgsorganisation, altså så bliver det bare sværere at løse. Så du skal have en simpel proces. Ja. Det skulle jeg måske have sagt, da du spurgte mig omkring de dygtigste sælgere. Ja. Men de dygtigste sælgere, de overgør det faktisk ikke. Nej, de gør det ikke sværere end det er. Og så går de ikke rundt om varme grød, når de stiller spørgsmål. Nej. Og hvis de ikke får svar på deres spørgsmål, så bliver de ved med at stille det samme spørgsmål, indtil de får svar. Det kunne være, at man stiller et problemspørgsmål, man får et andet svar på, og så siger man, i stedet for at gå videre til næste, så siger man, jeg forstår ikke, hvad jeres problem er. Kan du ikke hjælpe mig med det? Ja. Jamen, så er vi faktisk gennem rejsen her, og salg er jo en sjov størrelse. Jeg synes, at det er et fedt håndværk. Ja. Det er det, der binder det hele sammen. Og når folk spørger mig, hvad laver du, så siger jeg at sælge. Bare for at se, om de forstår, hvad det er. Ja. Okay. Prøv at forestille dig, hvor meget bedre virksomheden ville være, hvis alle tog det som om det var et håndværk. Ja, hvis alle tænkte, de sælger. Ja. Så ville der komme meget salg ind.